Parkeringsvagterne er oftest ikke de mest afholdte. Vi har alle holdninger til dem, og vi har stort set alle haft oplevelser med dem. Hør her, hvad tilfældige mennesker på gaden i dag sagde om parkeringsvagterne. Jeg synes, det irriterer folk mere, end det er nødvendigt. Ja, det er noget, der skulle forbydes. Vi får bøder, hvis vi glemmer at sætte p-skiven. Ej, det må være noget. Ja, og disse udsagn vil et nyt parkeringsfirma fra Vejle nu gøre op med. Firmaet indfører servicemedarbejdere i stedet for parkeringsvagter, og det skal ændre på det blakkede ry. Jamen, det er jo en erkendelse af, at branchen har jo været ilde set, og rygtet og ry, der er i branchen, vil vi prøve at gøre anderledes. At være parkeringsvagt er ikke altid lige populært, men Michael Bertelsen er glad for sit job. Jeg har god samvittighed, når jeg møder på arbejde. Jeg skal ikke bare skrive bøder. Vi har også nogle sedler, som jeg bare skal skrive, som ikke er bøder, som påmindelser af, at de ikke går forkert. For Michael Bertelsen er ikke kun ansat som parkeringsvagt. Han er servicemedarbejder. Skal de hjælpe dig her? Han er på parkeringspladserne for at hjælpe kunderne. Du må bare stille den til kl. 12. Du må stille til nærmeste kvarter. Du kan godt sætte et kvarter frem. Ja, til nærmeste kvarter. Det gør jeg ved, at hvis de har nogle problemer, nogle spørgsmål til, hvordan de skal parkere, så svarer jeg gladeligt på, hvordan det er. Og hvis der er en vogn, der ikke er sat ordentligt på plads, så kan jeg lige køre den over, ja. For en del af hans arbejde er, at der ser ordentligt ud. Så der ikke står og fylder parkeringspladserne. OneParks anderledes strategi er blevet godt modtaget. Firmaet er på rekordtid blevet Danmarks 3. største, og ansøgningerne vælter ind. Altså mange har jo den forestilling af at være p-vagt, servicemedarbejder, at det er jo ikke ligefrem en ønskejob. Selvfølgelig er vores hovedfunktion selvfølgelig også at få skrabt nogle penge hjem til firmaet, men altså det er lige så stor en opgave for os, at vi kan sørge for, at den daglige drift på pladsen og parkanterne de kan være der, og at det egentlig bare glider nemmere. Michael er på sin tur nået til en bil med en specielt placeret p-skive. Den får ikke en bøde, men en venlig hilsen. Jeg har sagt til dem, at jeres p-skive skal være mere synlig. Det er svært at se det op i en farvet felt. Men har de indstillet p-skiven? Den er indstillet korrekt. På parkeringspladsen er Michael Bertelsen ved at være færdig med sin rundtur. Og i morgen skal han afsted igen. Jeg glæder mig. Det er dejligt at komme ud, også i det friske vejr, selvom det er lidt koldt. Men inden han kan komme hjem i varmen, skal den sidste bil have en venlig påmindelse. Og ingen af bilisterne i Horsens fik i dag en bøde.